omkring det her med, altså dine overvejelser som herrchef, det her med at have feltpræster med ude. Rent historisk, så har der jo i mange år været en stille periode, og så der i starten af 90'erne og faktisk frem til og med slutningen af 0'erne, har der været rimelig hårdt brug for dine feltpræster. Og hvad er din overvejelse på at sikre feltpræster til de udsendte? Det er jo en essentiel del af mission. Jeg har været så privilegeret at have haft med de her internationale operationer at gøre i rigtig mange år, både som selv at være udsendt, men også at forberede udsendelser. Blandt andet havde jeg 3,5 år, hvor jeg lavede Afghanistan-udsendelserne. Og der var feltpræsterne integreret element. Jeg synes, vi på det tidspunkt også fik god struktur på virket, og vi fik uddannelserne op at stå for feltpræsterne osv., således at vi nu betragter det at have en feltpræst med på et kontingent af en vis størrelse som en integreret del. Og det vil vi forhåbentlig fortsætte med. Ja. Nu nævnte du lige selv lidt omkring det her med dine egne erfaringer med feltpræster, men kan du sådan komme ind på måske nogle konkrete eksempler? Ikke uden at, hvad kan man sige, du kan jo ikke afsløre statshemmeligheder, men hvor du har haft brug for feltpræster? Jamen altså, jeg har jo, når jeg har været udsendt, så har der altid været en feltpræst. Og selvfølgelig er der, kan man sige, sådan den daglige forkyndelse af kristendommen, som jo er en del af det, men jo kun faktisk en lille del af virket. Det er jo hensigtsmæssigt at det med ude i missionerne, og vi gennemfører gudstjenester, som også er et samlingspunkt ude i missionerne for en del af vores soldater. Og der er nok flere, der går til de her gudstjenester, end man normalt gør hjemme i folkekirken. Fordi simpelthen, at jeg tror, at følelserne sidder sådan lidt, de bliver lidt for stærke, når man er ude. Den der følelse af svigt og fejhed og utilstrækkelighed og alle de her ting, som nu kommer op i soldaterne. Og derfor er det et godt rum at have det her gudstjenester. Der er rigtig mange, der bruger det til at få sat gang i tankerne og få reflekteret lidt over, hvorfor man er der. Men så er feltpræsten jo meget mere, altså han er jo også, han er den der uafhængige, person, som går imellem niveauerne og er sindssygt god til prøve på at opfatte, hvordan er stemningen, og hvordan er der nogle dysfunktioner i organisationen, og så tager han ikke som chefen forlænget arm, overhovedet ikke, fordi det må han overhovedet ikke betragte som, men han tager fat om tingene og får samtalen i gang, og får identificeret et problemstilling, som han selv går ligesom og finder ved, at han er en del af helheden. Og det synes jeg er en rigtig fin funktion. Og så har han jo også den her moralske vogter og etiske vogter, og det er jo et vigtigt element også, at vi har i organisationen. Vi har jo set nu her de her forfærdelige hændelser, med australske specialoperationsstyrker, som er dækket andet steds. Altså det havde jo ikke sket, hvis man havde haft en feltpræst tæt på, fordi alle de her ting var sådan set blevet opdaget. Så der er den der moralske vogter også, som går indenom. Selvfølgelig skal der være et chefvirke, som er jo er rigtig vigtigt, og det er jo chefvirke, der skal fange op på de her ting her. Men vi har den her moralske vogter, den etiske vogter også, som bevæger sig imellem ledene, som jeg synes er rigtig, rigtig vigtigt. Og så har vi selvfølgelig, kan man sige, at de her funktioner, gudstjeneste, mindehøjtidelighed osv., som jo er vigtige, og som jo har været en vigtig funktion, sjælesørger, også i forbindelse med tab og såret osv. Så altså, jeg kan slet ikke forestille mig, at vi har en mission af en vis størrelse, uden at der er en feltpræst med. Derfor så har jeg også et rigtig fint samarbejde med vores hærprovst, og jeg har en rigtig dygtig hærprovst, som er super god til at forberede vores feltpræster til missionerne, således at vi har nogle dygtige feltpræster, der går ud og er fint integreret i vores kontingenter. Ja, tak. Og det er jo rigtig rart, eller du kommer ind på det her med feltpræstens evne til at bevæge sig fra høj til lav. Jeg har drøftet det med herreprovsten omkring det her, jamen hvorfor har man ikke bare psykologer med? Altså hvorfor er det, vi skal bruge en gejstlig frem for en psykolog? Ja. Jeg tror ikke, man skal se den funktion, den der frie person, der er der. Og jeg tror, til forskel for en psykolog, så bliver præsten jo ikke, selvom han laver sjælesorg, så laver han jo ikke behandling som sådan.
Og det, jeg tror, altså, fordi når man har psykologer med, så bliver det ligesom klient og en psykolog, så bliver det en behandlingssituation, snarere end samtalen og sjælesorgen, som man kan gøre med den her uafhængige person. Så jeg tror, der er en stor forskel, og derfor tror jeg, at det er, vil jeg prioritere, at vi har præsten med frem for psykologen. Psykologerne er rigtig vigtige i krisesituationer, og der har vi jo et rigtig fint setup herhjemme også, hvor vi har folk på kort beredskab, som kan sendes ned, hvis der kommer voldsomme situationer, og ligesom kan tage den der håndtering, krisehåndtering. Så jeg synes, vi har et godt setup, men jeg vil i hvert fald langt foretrække at have præsten med i det, den der særlige funktion, som den uafhængige, som ikke er klientliggør, hvad hedder det, soldaterne eller vores fører. Ja. Nu er det jo, hvad kan man sige, Folkekirken, der betaler en del af lønnen for, at vi kan have feltpræster med ude. Hvordan kunne man se det i forhold til andre religioner? Folk begynder jo enten, altså der er jo sådan ligesom et skisme på vej, hvor folk enten ikke tror eller tror på andre guder end den, som normalt vi tror på, også der er medlem af Folkekirken. Ja. Hvordan kan du håndtere nu, det? Nu er Folkekirken jo en del af, kan man sige, af vores grundlov, og det er det, der ligesom er vores ankerpunkt i det her. Og det er klart, der er andre regioner, altså i forhold til at lave sjælesorg, i forhold til samtalen, i forhold til det at bevæge sig mellem de enkelte niveauer, der bliver præsten jo altså måske mindre religiøs, og der betyder regionen ikke så meget. Det vil sige, at han kan jo godt snakke med muslimer eller katolikker eller andre religiøse observanser, og det synes jeg ikke er noget problem. Jeg har ikke set det endnu. Om vi skal gå så vidt som til andre. Jeg har arbejdet med feltpræster også i for eksempel i Bosnien, og der havde man jo tre feltpræster med i udsendt, altså for deres kontingenter. Der havde man både en muslim, en katolik og en hvad hedder det, ortodox med ude, og det var fordi, der var sådan en tredjedel af hver. På nuværende tidspunkt synes jeg ikke, vi har overvejet, at der er behov for, at vi skal have andre imamer eller noget med endnu. Men hvis sammensætningen af forsvaret bliver anderledes, så kan vi måske overveje. Men jeg synes ikke, vi er der endnu. Og jeg synes ikke, jeg har ikke hørt nogen muslimer brokke sig over, kan man sige, feltpræsternes virke endnu. Jamen, det er også, jeg synes også, det gav herre provsten også et godt udtryk for, og det var du også selv inde på, det her med det, de er, det er jo moral og etik. Og det kan man jo, uanset hvilken religion man har, så er der nogle sammenfald her i forhold til de moralske og etiske begreber. Ja. Så. Ja. Så er du også færre folk at passe på, når du er på mission. Ja. men det var sådan egentlig det. Nu, du gav jo et meget godt udtryk for nødvendigheden i at have feltpræster med ude, så du ser også, at vi har dem fremadrettet, når vi skal ud. Kontingenterne bliver jo mindre. Ja. Har vi nogen i Irak nu, for eksempel? Ja, det har vi. Altså, vi arbejder jo med, at normalt siger vi, at omkring 100 mand, det er sådan det, der er grænsen, så vi har ikke i Kosovo og så videre. Der er jeg til, kan præsterne tage ned og besøge og så videre. Og det er sådan lidt, altså det er igen det der cost effective, altså hvornår er det, og der har vi sagt omkring 100, det er sådan en grænse. Så vi det fastholder vi, at det er det, der ligesom er smertegrænsen. Der skal også være en vis mængde og samvej, ellers så er det jo, kan man sige, en funktion, som ikke giver, kan man sige, den direkte operative effekt, og derfor så synes vi, at 100 mand, det er sådan meget passende, meget passende. Ja. Jamen, jeg vil sige tusind tak for dit bud. Nu vil jeg klippe klister lidt og bruge noget af det i den her artikel, og så klippe det måske ind i den her hilsen til præsterne, fordi jeg tænker jo, dem glemmer vi tit i hele den her anerkendelsesdel, fordi de render rundt et eller andet sted og bevæger sig på et andet plan. Og det er jo, altså, ja, det er jo, jeg synes, der bliver gjort et godt stykke arbejde. Jeg tror i hvert fald, at vi også skal sende et budskab til, det er til biskopperne. Jeg tror også, at det er vigtigt, at biskopperne anerkender vigtigheden af feltpræsterne, og også tager den smerte, det er i virkeligheden at skulle undvære en præst fra et tårn et stykke tid, før de bliver udsendt. Og det er vi godt klar over. Vi er meget glade for, at langt de fleste biskopper er meget støttende på det her område her, og vil undvære deres præster i en periode og sende hvad hedder det, vikar ind i stedet for. Og det er jo selvfølgelig en byrde, men for forsvaret er det rigtig, rigtig vigtigt, og jeg tror også, at man udvikler feltpræsterne i en positiv retning, så de bliver også en bedre præst, når de kommer hjem til deres sogn igen, efter de har været udsendt. Så jeg synes også, det er en vigtig element, det her.